Hej Mark. Hej Alex. Du er nu havnet i bagkanten af sådan en greenbunker. Yes. Skidt leje, men vi kan godt komme ud. Der er igen nogle ting, jeg vil give dig. Første punkt, det er, når du tager en opstilling, og sørge for, at dine skuldre er parallelle med hælden på bakken. Det vil sige, præcis sådan her. Nu går vi ned ad bakke, så skal dine skuldre tilte lidt den vej ned sammen bakken. Punkt nummer 2 er, at når du svinger, så skal du svinge langs jorden, når du svinger ned, altså langs bakken. Du må ikke forsøge at rette dig op. Hvis du prøver en gang at svinge tilbage, hvis du, når du svinger ned, kommer til at rette dig op, sådan her, så får du fat i jorden før bolden, sådan her. Så sørg for, at dine skuldre, som punkt 1, er parallelle med jorden, og punkt 2, at dit sving går langs bakken. Og så det sidste, jeg vil sige til dig, når du ligger sådan i bagkanten af en greenbunker, det er at acceptere, at den bare kommer ud og op på green. Så altså hvor som helst på green, for sådan et leje, det er et godt slag. Okay? Yes. Lad os prøve at se.